Kære alle sammen, mange af jer har ventet ufatteligt længe på arrangementet i dag på det lille, men afgørende ord, som jeg siger om det. Nogle af jer har skyldt på, at det nogensinde blev sagt, men i dag siger det endelig. Vi skal til Horsens for at få en officiel undskyldning for, at vi har været behandlet sådan om i Amagerbakker. Det var forfærdeligt, samtidig var det godt og samtidig ondt. Der var nogle sindssyge regler. Ja, det var. Ja, det var simpelthen forfærdeligt. Er det noget, der stadigvæk fylder meget for jer? Ja. Ja. Hvordan gør det det? Jamen det er jo, der er samtidig, som kommer der grimme minder frem, og nu kan de forsvinde, fordi vi får den officielle undskyldning. Det betyder rigtig meget. Det er Knud Lind og Lotte Friis i studiet på P4 her. Vi er glade for, at du vil være med. Tak skal I have. Hvor mange gange har du været i radioen i dag? Det kan ikke tælles. Nej. Hvad synes du om at være med i radioen, og så fortælle om det? Det er godt nok. Der græder over mig. Er du ked af det, Arne? Ja. Har du noget at tørre øjnene med? Nej. Du skal komme over til dig. Det har jeg. Godt, Lone. Jeg kan godt forstå, at du er rørt, Arne. Bare behold den, jeg har flere af dem med. Jo. Det vil ikke mærkeligere efter så mange år at få en officiel undskyldning. Det er dejligt. Jeg tror aldrig, vi fik. Det tror jeg ikke. Men nu gør vi det jo. Jeg vil gerne sige velkommen til jer alle. Jeg har set frem til den her dag med vemod, men også med glæde. Vemod, fordi vi skal berøre et mørkt kapitel i Danmarks historie. Sidste år viste den historiske udredning af Sær- og Åndssvageforsorgen, at der blev begået alvorlig svigt, vold og overgreb mod børn, unge og voksne, som var anbragt i perioden 1933 til 1980. Er du spændt? Ja, meget spændt. Hvad tror du, det kommer til at betyde for dig? Meget. Fordi så har man fået en anerkendelse for den der behandling, vi har fået. Kære alle sammen, mange af jer har ventet ufatteligt længe på arrangementet i dag på det lille, men afgørende ord, som jeg siger om det. Nogle af jer har skyldt på, at det nogensinde blev sagt, men i dag siger det endelig. I dag tager vi formelt stilling til den vold, de svigt og de overgreb, som tidligere anbragte i Sær- og Åndssvageforsorgen blev udsat for. At børn, unge og voksne blev udsat for svigt og overgreb, mens de var anbragt på institutioner under Sær- og Åndssvageforsorgen fra 1933 til 1980, er der ingen tvivl om. I fik at vide, at det, der skete, var jeres egen skyld. Og når der er ingen omkring en, der betvivler det, når ingen griber ind, ja, så begynder man måske selv at tro på det. Det vokser sig til en grundlæggende følelse af skyld og skam. En følelse, som ingen af jer har fortjent. Kære alle jer, der er her i dag, dem, der ikke er her mere, tidligere anbragte, pårørende, alle, som blev svigtet, mens I eller jeres kære var i statens varetægt. Hvad der overgik jer, er langt fra det Danmark, vi tror på. Hvad der overgik jer, vil vi aldrig glemme. Hvad der overgik jer, skal aldrig gentage sig.
På vegne af den danske stat, på vegne af den danske regering, undskyld. Det var stort. Det kan jeg godt sige dig. Rigtig stort. Når man har ventet så mange år på at få en officiel undskyldning, så er det en kæmpe dag. Og det er min bedste dag i livet. Her, det er vores her. Det er kun os, der bliver begravet her. Og det har været de arbejder. Hvem er det? Det er Vanea eller Fedove, ja? Det var min bedste ven. Og det er den bedste ven? Ja. Hvad vil du så sige, Arne? Til minder om... Ej, jeg vil ikke sige noget. Det har jeg gjort. Det er en mærkesdag i dag med undskyldning, ikke også? Ja. Det er godt, I tænker på jeres kammerater. Er det det, vi gør så? Ja. Så skal den vej, Arne. Ja. Og du passer på, når du går ned. Ja.